så alle sammen, og velkommen til denne video. I dag skal vi altså åbne Valdes julepakke igen. Det er meget nemt at åbne dem, fordi man får dem jo, hvis man handler nogle steder og sådan noget. Så derfor vil jeg lige så godt bare lave en video med det. Og vi jagter altså Guldknut. Vi kan alligevel også godt lide Knut. Så ham vil vi sgu gerne have flere af. Ej, det lyder som et normalt dårligt kort. Julegaven for Anker. Dum, og så... Ja. Første pakke var rimelig dårlig. Næste. Okay. Synes jeg kan mærke et eller andet. Taler. Og det er... Ja, det er hende der. Okay. Det tager vi. Det er 60 stjerner. Jeg har den allerede, men det er en 60 stjerner, så vi tager det sgu. Kom nu med guld for det. Okay. Nej. Knut! Wow, hvor sygt det her. Fuck, hvor er det sygt pack, man. Let's go. First pull of the day, Gordon. Okay, vi har åbnet 3 pakker, og vi har fået en dårlig en, og 2 virkelig. Og den ene er fin nok, den har jeg ikke. Og den anden, wow, den var god. Altså, jeg lavede en klut. Okay, jeg synes, jeg kan mærke et eller andet. Sådan her, altså normalt ikke, tror jeg. Ej, let's go, der mangler jeg. Det er meget mærkeligt, at jeg mangler den her Candy Mart. Julegodterne, let's go, men det er en 2-stjerner, jeg mangler den. Let's go. Kom nu, Guldknut, jeg skriger. Kom nu, Guldknut. Kom nu, Guldknut. Okay, det lyder som et normalt kort. Så jeg tror, det er et normalt kort. Nej, jeg gider ikke. Morten Mønster. Og julepenge. Ja, jeg kalder en julepenge, fordi det ligner lidt en pik. Er der noget i den her? Det er ikke Guldknut, men det er et 60-stjernet. Jeg kigger ikke. I ser det først. Hvad er det? Det er rulle! Let's go, det er rulle. Vi fik altså rulle. Jeg har dem desværre allerede, men... Vores jagt stopper ikke på at få Guldknut. Men vi fik altså, i dag så fik vi det vi fik. Vi fik en, jeg manglede. Den her Candy Mart. Fik vi 2 60-stjerner. Men det bedste var altså Knut. Det synes jeg altså, den er altså virkelig god. For man Knut jeg har. Jeg skal Knut. Ja, tak fordi I så med den her video. Hvad ses i min næste video? Husk at subscribe. For fanden, mand. Vi nærmer os 200 subs. Og jeg har faktisk lige lagt et opslag op. Jeg ved ikke, om der er nogen, der svarer. Men jeg har lagt et opslag op, hvor jeg siger, at hvor jeg spørger om, hvad min 200 subs special skal være. Og det skal være en snitdag. Så det skal være i december måned. Så tak for det, som er en video. Vi ses i min næste video. Husk at subscribe og like den fucking video, man. Men jeg skal lige se, hvem jeg har. Nej, jeg har den ikke. Men så mangler jeg fandme ikke mange. Jeg mangler også mennesker. Nå, tak for det, som er en video. Vi ses i